skal du være så pinlig? Pinlig? Synes du er pinlig? Kan du det her, pinlig? Kom, så tag den. Tag den. Vil du selv fortælle dem det? Vi skal skilles, fordi at far han gerne vil være en kvinde. Og man ved ikke altid, hvad folk de har at byde på, før man lærer dem at kende. Fordi han ringede lige før og sagde, at han kommer i kvindetøj. Så vil jeg gerne fortælle jer, at jeg har besluttet mig for, at jeg gerne vil hedde Agnete. Jamen, hun vil altid være vores far. You have such beautiful daughters. Thank you. Like mother, like daughters. Jeg kan godt sige til, at du ikke er min mor. Kan du det godt lade mig lægge den her aften fra mig?